Og et fortjent bifald. Jeg tror også, publikum faktisk er rørt med Chris Anker, fordi det jo netop er så lang tid siden, han har vundet. Prøv at se den spurt her. Han tror på det. Han bliver jo sat lidt, som han plejer. Han er sagt i antrittet. Ja. Og der er ikke meget plads derinde om. Nej. Men plads nok. Hvis jeg skal sige noget, så... Han kører simpelthen for langt hjem, Martin Mogensen. Han har jo antrittet. Jo kortere, faktisk jo bedre for ham. Men de havde sagt det her til morgen, at bliver der sagt det til mig, de har jo Chris Anker, hvis de kommer i problemer med at skal lukke et hul på mange minutter. Fordi i Route du Sud havde de sagt, at han kører som motorcykel. Guld til Chris Anker, sølv til Martin Mortensen, og bronze blev det til unge Alexander Kamp, som dermed også får noget med hjem herfra, fra det her virkelig, virkelig flotte cykelløb, han kørte. Ja, men lige præcis ham, tror jeg, Dennis, han er ikke tilfreds. Nej. Og et fortjent bifald. Jeg tror også, publikum faktisk er rørt med Chris Anker, fordi det jo netop er så lang tid siden, han har vundet. Prøv at se den spurt her. Han tror på det. Han bliver jo sat lidt, som han plejer. Han er sagt i antrittet. Ja. Og der er ikke meget plads derinde om. Nej. Men plads nok. Hvis jeg skal sige noget, så... Han kører simpelthen for langt hjem, Martin Mogensen. Han har jo antrittet. Jo kortere, faktisk jo bedre for ham. Men de havde sagt det her til morgen, at bliver der sagt det til mig, de har jo Chris Anker, hvis de kommer i problemer med at skal lukke et hul på mange minutter. Fordi i Route du Sud havde de sagt, at han kører som motorcykel. Guld til Chris Anker, sølv til Martin Mortensen, og bronze blev det til unge Alexander Kamp, som dermed også får noget med hjem herfra, fra det her virkelig, virkelig flotte cykelløb, han kørte. Ja, men lige præcis ham, tror jeg, Dennis, han er ikke tilfreds. Nej.